Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal. I dag har jeg tænkt mig at vise jer, hvad jeg har fået i fødselsdagsgave. Selvom jeg ikke har fået særlig meget igen, så synes jeg, det kunne være en spændende ting at se, hvad jeg har fået. Jeg har i hvert fald fået nogle af mine største ønsker opfyldt, så det er jeg super glad for. Jeg synes bare, vi skal komme i gang med den her video her, så lad os starte. Den første ting, jeg har fået, det er den her pincet. Og så er der sikkert mange, der tænker, Jennifer, hvad helvede skal du med en pincet? Det er fordi, at jeg har axolotter, og de bider rigtig meget, når de vil have mad. Ikke fordi det gør ondt eller noget, men de napper meget ud efter mig, og jeg gider ikke have, at de skal æde mig. Så ja. Så jeg putter maden på herude, og så giver jeg det til mine axolotter. Det her, det er en træpincet. Det synes jeg personligt selv er det bedste til brug af at give dem mad og sådan noget. Så den er jeg rigtig glad for. Min gamle, der gik i stykker. Den har jeg virkelig ønsket mig, den her. Jeg har også fået nogle planter til mit akvarie. Og det har jeg også virkelig, virkelig ønsket mig, fordi at jeg havde ikke så mange planter i mit akvarie. Af en eller anden grund, så var der rigtig mange af mine planter, der døde. Så nu har mine axolotter endelig fået nye planter, så de kan rigtig gå rundt og lege jungleaber i deres lille vandjungle. Jeg har også fået den her Glam Glow maske, og jeg har også ønsket mig en Glam Glow maske. Og det var faktisk også lige præcis den, jeg har ønsket mig. Det her, det er den sorte muddermaske, og den er virkelig god. Hvis I vil have en video, hvor jeg prøver den, så kan I bare sige til. Så vil jeg gerne prøve den, så I kan se, hvordan den ser ud på huden, og om den virker, og det, altså, ja, hvis I har lyst til det. Jeg ved, at den her Glam Glow maske, den kan man få i Matas. I hvert fald i den største Matas i Danmark, og det er så den, der ligger i Sønderborg. Men ellers så kan man i hvert fald bestille den på deres hjemmeside. Det her, det er den store version af muddermasken. Jeg har også fået penge. Jeg fik omkring de der 600 kroner af familie. Og jeg vil faktisk hellere have penge, end at de køber noget til mig, fordi det er ikke sikkert, at de sådan lige ved, hvad det er. Helt præcist, hvad det er, jeg gerne vil have. Og det er meget lettere bare at have nogle penge, man kan spare op til noget, hvor man virkelig gerne godt kunne tænke sig. Udover det, så har jeg fået en ring light, og det har I nok lagt mærke til, fordi lyset det er 1000 gange bedre på min video nu. Og jeg er virkelig glad for den her ring light. Det er noget, jeg har ønsket mig så fucking længe, og nu har jeg den endelig. Jeg kan justere lysstyrken på den. Det kan I se her. Så kan jeg gøre den helt skarp. Nu bliver jeg helt blændet. Jeg kan også gøre den helt mørk og slukke den. Den er i hvert fald mega fed. Så kan jeg justere farven på den, så jeg kan blive helt gul. Jeg kan også blive helt hvid, hvis jeg vil det. Ser det næsten blåt ud for jer. Så den er vildt fantastisk. Jeg plejer at have den tjekket der omkring. Det virker sådan mest naturligt. Det var så faktisk de fødselsdagsgaver, jeg har fået. Jeg har ikke fået en gave af min bedste veninde endnu. Men den får jeg nok. Jeg ved godt, at det ikke var særlig mange gaver, jeg havde fået. Men min ring light, den var rigtig, rigtig dyr. Planter til et akvarie også dyrt. Jeg håber, at I ville kunne lide min video, selvom den ikke var særlig lang. Glem ikke at like og subscribe, så vil jeg blive utrolig glad. Og så ses vi i næste video. Hej hej!